Vi skal her se på en funktionstype kaldet den konstante funktion. Og den generelle forskrift er f af x er lige med a. Og a det er et reelt tal. Og det kan vi skrive på følgende vis, at a tilhører de reelle tal. Det her euro-lignende tegn, det betyder tilhører. Og i og med, at f af x er lige med a, så betyder det, at højre siden i vores funktionsforskrift, det er en konstant. Og det kan vi illustrere med et eksempel. Vi har en specifik funktion, der hedder f af x er lige med 2. Det betyder, at uanset hvilken værdi vi vælger som uafhængig variabel, så vil værdien af den afhængige variabel altid være lige med 2. Og vi kan jo prøve at starte med at vælge x den lige med 1. Eller vi kan skrive funktionen op, f af x er lige med 2. Og så kan vi ellers vælge x-værdier. F af 1, det må så være 2. F af minus 8 er lige med 2. Og altså uanset hvilken værdi vi vælger at indsætte på den uafhængige variables plads, jamen så får vi værdien 2 som y-værdi. Og når vi skal tegne det grafiske billede af en konstant funktion, så kan vi gå over i et koordinatsystem, og vi kan se herover, der kan vi vælge. Vi kan vælge x-værdier, og uanset hvilken x-værdi vi vælger, jamen så får vi jo en y-værdi på 2. Og lige i øjeblikket, der har vi altså x-værdien 1, og det giver os en funktionsværdi f af 1, der er lige med 2. Og vi husker, at funktionsværdier og y-værdier, det er jo det samme. Så kan vi vælge andre x-værdier, og vi kan se, for hver eneste gang, vi får valgt en ny x-værdi, så får vi afsat et punkt, men alle punkter har y-værdien 2. Og det betyder så, at det grafiske billede af den konstante funktion, det vil jo være en linje, der er parallel med x-aksen. Vi kan også godt indse, at definitionsmængden for en konstant funktion, det er altså alle de værdier, det er tilladt at bruge på x's plads, altså alle værdier af den uafhængige variabel, jamen det må jo være alle reelle tal. Så definitionsmængden for f i det her tilfælde, eller for en konstante funktion i det hele taget, det er alle reelle tal. Hvis vi kigger på værdimængden, det er jo de mulige y-værdier, der kan beregnes. Og i det her tilfælde, hvor f af x er lige med 2, jamen der er der kun én mulig y-værdi, og det er jo tallet 2. Så værdimængden for vores funktion, det er i det her tilfælde blot tallet 2, og det kan vi skrive ind sådan en krøllet parentes. Og skal vi lave en generalisering på den generelle konstante funktion, altså f af x er lige med a, jamen så må det her gælde, at definitionsmængden for funktionen, det er alle reelle tal, men værdimængden svarer netop til værdien af konstanten a. Og at det grafiske billede er en linje, der er parallel med x-aksen, og som har y-værdien a. Det var slut på gennemgangen.